Hej folkens. Vi er sprunget i den her dejlige verden igen, og vi har lavet en lille bitte smule her i vores item. Achievements. Se. Og vi når til det. Prøv lige at læse det. Build a notch. Overpower. Notch har lavet spillet. Sådan I ved. Eller hvis I ikke ved det, så bliver jeg sur. Også mig. Og hvis du ikke har set episode 1, så skal du først se den. Ja, hvis I ikke ser episode 1 først, så bliver vi sure på jer. Så er der jo ikke så mere Minecraft. Nej. Det skal I bare vide. Gør vi ikke det? Træet er godt nok højt, ikke Danny? Og det er Danny, der spiller. Det er mig, der kan. I skal se min kanal. Det har jeg sagt, mand. Fanden. Godt. Det ved jeg også godt. Ja, mand. Faktisk, det ved jeg godt. Danny Lucas. Men det er forvirrende. Med fredags... Boy. Fredags... Boy. Som skulle stå bio. Men boys kom der så til at sige. Boy. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal lave. Vi kommer til nogle svære items i øjeblikket. Og I må gerne skrive ned i kommentarerne, hvad for et item vi skal gøre nu. Ja. Eller det er lidt længere. Ja, fordi jeg ved jo ikke. Skal vi ikke snart bygge et hus dernede? Det er derfor, jeg lige tog 12 stykker. 3 fra den. Godt. Godt, vi skal bygge. Fuck man, det var dårligt. I det lille hus. Og nu bliver det snart.